Nå, hvis du gerne vil have din kant herude lidt pænere, jeg skal lige snakke lidt om den her kant her bagefter. Så noget af det, du kan gøre, det er, når du har strikket nummer 2 maske efter den første maske, altså anden maske på pinden, så strammer du op, og det gør du altså ved at strække her pegefingeren, strække ud i pegefingeren, sådan så at første og anden maske, eller første er det her, den strikker vi først, men at den her maske her, om den ligesom strammes.